Hej, mit navn det er Adam Bischoff. Jeg går i 2. Q på HTX Sukkertoppen årgang 2012 til 2015. Jeg vil gerne vise en kort tutorial om, hvordan man bruger Photoshop CS6, som er det skolens computer i øjeblikket bruger. Det første man gør for at redigere et billede, det er selvfølgelig at åbne det. Det gør man under File, Open, oppe i toppen. Jeg vil gerne bruge det her billede til at redigere, så jeg vælger det og trykker Open. Man zoomer ved at holde Alt-knappen inde til venstre for mellemrummet på tastaturen og scrolle med sin mus. Man kan også bruge forstørrelsesglasværktøjet herude i siden og trække til venstre og højre, alt efter hvad man har lyst til. Man kan også trykke på Fit Screen for at få det til at passe nogenlunde perfekt. Det første jeg vil gøre på sådan et her billede, det var at justere på kontrasten og lysstyrken. Det gør man rigtig let ved at trykke på Image oppe i toppen, Adjustments, Brightness, Contrast. Her trykker jeg så på Auto, og det gør, at Photoshop selv finder ud af, hvordan den ligesom synes fordelingen skal være af kontrast og lysstyrke. Det synes jeg ser godt ud, så jeg trykker OK. Photoshop giver også mulighed for en lang række af forskellige filtre, man kan putte på sit billede. Den bruger man ved at trykke på Filter oppe i toppen og vælge Filter Gallery. Her får man en lang række af forskellige filtre, man kan putte på sit billede. Bare som eksempel, så vil jeg vælge Poster Edges. Her kan man så justere, hvor meget filter det ligesom skal ændre på. Og så trykker man OK, når man er færdig. Hvis det er, at man gør en fejl i løbet af sin redigering, så kan man gå op i Edit og Step Backwards. Det er ligesom en fortryd-knap, som I kender det i for eksempel Word og en masse andre programmer. Photoshop giver også mulighed for at fjerne for eksempel bumser og andet, som man ikke har lyst til at have på sit billede, når man er færdig med at redigere det. Dem kan man fjerne ved at bruge det værktøj, der ligger i nummer 7 fra toppen, højreklikker og vælger Spot Healing Brush Tool. Hvis det er, at ens tusch er for stor, så kan man skrue op og ned her. Jeg synes, den var meget fin her omkring. Og jeg plejer at vælge Hardness på 0%. Det er ligesom, hvor groft det skal se ud, når den er færdig. Så lukker jeg den ned og begynder at male over de steder, jeg gerne vil have fjernet. Photoshop arbejder på den måde, at den tager farverne omkring det malede og prøver at få det ind i det, man har malet på. Og det får det til at se ud som om, at det bare ligner omgivelserne, så at sige. Ja. Hvis vi siger, at jeg er færdig med det her billede, vælger man File heroppe og trykker Save As. Her kan man så give den et passende navn, jeg vil kalde min for test, og hvis det er et billede, man ikke har tænkt sig at redigere mere i, så vil jeg anbefale at bruge det filformat, der hedder JPEG. Så trykker man igennem, og her kan man så vælge, hvor stor man vil have filen skal være, og jo større filen er, jo bedre kvalitet bliver det. Så trykker man OK, og så er den gemt på din computer, der hvor du valgte. Nu vil jeg så vise, hvordan man vil få to billeder lagt ind i hinanden, så at sige. Det gør jeg ved at åbne dem begge to. Og den ene, og den anden. Jeg vil gerne have den her edderkop på billedet til at sidde på bænken her. Det jeg starter med, det er at zoome ind, så jeg har lidt lettere ved at arbejde. Så vælger jeg det værktøj, der hedder Quick Selection Tool, og begynder at køre over den her edderkop, ved bare at holde musen inde. Jeg plejer altid at vælge for meget, hellere for meget end for lidt, fordi at der er mulighed for at fjerne noget af det igen, som jeg vil vise lige lidt. Godt. Det er nogenlunde færdigt nu. Så holder jeg Alt-knappen inde, og det gør ligesom, at man sletter det, man har valgt, når man for eksempel som mig har valgt for meget. Så det vil jeg så gøre imellem alle de små steder her.
Siden jeg vil skalere den her edderkoppen ud, så er det ikke særlig vigtigt, at man har alle de små detaljer med. Men det er altid en god idé, fordi det kommer til at se pænt ud i sidste ende. Godt. Når jeg er færdig med det, så trykker jeg på Edit oppe i toppen, og trykker Copy. Jeg går så ind i det andet billede, jeg vil putte det ind i, trykker Edit og Paste. Edderkoppen skal selvfølgelig rykkes lidt rundt, så det gør jeg ved at trykke på Edit igen og Free Transform. Det giver en lille firkant rundt om edderkoppen, som jeg så kan, som så gør, at jeg kan arbejde med den. Man kan trække i den, så den bliver større og mindre, og hvis man holder Shift inden, så beholder den formatet. Shift, det er den knap, der ligger over kontrol på dit tastatur. Så kan jeg vil sige, jeg vil gerne have den så stor, så går jeg herud i kanten, længere væk fra kanten, og drejer den. Altså, jeg vil gerne have den sådan her, og lidt mindre igen. Så trykker jeg Enter, når jeg er færdig, og så ligger den der i sit eget lag. Det betyder, at jeg ikke har sat den ind på baggrunden, men at den ligesom, det er sit eget billede, der ligger ovenpå, men ikke ændrer på det bagved. Det vil sige, at alle de lag, jeg putter på, ikke vil ændre på baggrunden. Og det er rigtig smart, fordi at jeg, hvis jeg bruger det her værktøj for eksempel, rykker rundt på edderkoppen, så vil jeg ikke rykke rundt på hele baggrunden. Og det gør også, at hvis jeg tager det her markeringsværktøj, det er bare et rektangulært markeringsværktøj, og vælger en god klump af det, trykker Copy, og paster det igen, så får jeg kun edderkoppen med, fordi at jeg kun har markeret ting på det lag. Vi kan så sætte den anden edderkop, den er så også for sit eget lag, den kan jeg sætte ved siden af. Hvis det er, at du ikke blev helt færdig med dit arbejde, og at du godt kunne tænke dig at arbejde på det igen senere, så vil jeg foreslå, at du gemte det som en Photoshop-fil i stedet for en JPEG-fil. Forskellen på de to, det er, at JPEG-filen, den, uanset hvor mange lag der er, gør det til ét samlet billede. Og hvis du gemmer det som en Photoshop-fil og åbner det igen, så har du stadig de lag, du er i gang med at arbejde med. Og det gør så, at du kan fortsætte på dit arbejde uden at skulle starte helt forfra igen, hvis det er, at du skal rykke rundt på nogle lag eller lignende. Du gør ligesom før, at du bare finder et sted, du vil gemme det, og så trykker du gem. Hvis den her den kommer frem, så skal du bare trykke OK. Jeg håber, du lærte noget af den her video, og at det kommer til at hjælpe dig med dit arbejde fremover. Tak fordi du så med.